Det er meget. Det er meget. Bare man får noget i. What the fuck, man? Det var kraftedeme med min side, hvad fanden hedder det? Hvad hedder det, min stolen der? Armlænene, det gik i stykker. Jo, det gjorde fucking så. Ej! Ja, det er seriøst, mand. Ja, det knækkede fucking. Ej, det er jo totalt latterligt, mand. Ej. Hvad så? Hold din kæft, mand. Hvordan var den? Hvad så? Jamen, hvor er det irriterende, mand. Seriøst, fuck, hvor det trættes. Nu kæft. Jeg skal lige... Er det... Nej, jeg skal bare løfte mig sådan op, og så krik, sagde jeg det bare.